Hej, vi spiller golf med venner. Hvad er det? Ja, det var det. Eller skal jeg fyre en intro bare for sjov? Du må gerne, hvis du tør. Hvad så der? Det er Kovatis her, og velkommen til en ny video af min kanal, hvor vi i dag skal spille noget golfet. Eller det er det ikke, det er Golf With Your Friends sammen med Katrine og Anders. Det er det lortespil. Det var da en fed... En negativitet, kan vi ikke bruge til en skid, Katrine? Jeg fik hole in one på to! Woo! Par! Det her, det er sådan. Altså... Altså, jeg vil bare sige, at alle spil, der bare har det mindste... Nej, hvad laver I? Det fungerer ikke, den triller ikke, den stanser bare. Lige... Har jeg overvejet min propel, den drejer rundt, når jeg triller? Nej, det gjorde den bare overhovedet ikke. Den løgner. Gjorde den, der trillede hurtigt. Åh, jeg fører! Seriøst, hvor jeg er god. Nu er jeg allerede tabt. Du fører. Du har røde. Han er skøre. Nå, jeg tror jeg havde røde ører. Og har røde ører. Hvad, bevæger hullet sig, eller er det bare... Nå ja, man kan hoppe alt muligt. Oh, nej, kun i vand. Nej, vil du ikke gå væk? Jeg snitter lige i sin hult. Lisser du lige bukserne? Nej, jeg sagde, jeg snitter lige siden af hullet. Nå, I løber bare med strøm. Hvad er I for nogle kedelige nogen? Nej, okay, jeg går ikke engang op. Jo. Sådan. Jeg var i på to. Jeg skal lige... Men du er dårlig. Hvor meget, jeg skal give mere. Ej, Anders, det var tæt på at gå gavlt. Røg I også i på to? Ja. Ej, så var jeg lige god og alt muligt, og så er I lige så gode. Det er lige så daglige. Dårlig! Hold nummer tre. Jeg ved ikke... Wow. Er vi ikke enige om, at man ikke må bruge C? Ej, hvad filen er det, jeg foretager? Jeg ved ikke, hvad C gør. Så er det bare sådan en free cam. Man bare kan flyve rundt og kigge på ting. Ja. Nej. Så hvis jeg bare tænker, at jeg er simpelthen for dårlig til golf, så skal jeg bare trykke på den knap, og så flyve rundt og kigge på alle mulige flotte ting. Nej, du kan ikke se mig. Det vil også være en skændsel. For vi er noget syn. Wow. Du har vist en timer, der tæller ned, så jeg tror ikke, du kan gøre det for evigt, for at være helt ærlig. Ej, det ville også være kedeligt. Hvis det var for evigt. Der er intet her i tilværelsen, der er for evigt. Hvor er det, vi skal hen? Til venstre. Jeg kan se hullet. Men det det var en guffin, den her. Hvad siger du? Hvad siger du, Mathias? Jeg tror, min var bedre end din, hva'? Nej, jeg ligger lige ved siden af dig. Jo, ikke. Og jeg risikerede ikke noget. Jeg fik par. Ej! Jeg fløj. Mathias, jeg var da en tur op på spisebordet og det hele. Det er det, jeg mener. Jeg risikerede ikke noget. Hvis du havde landet på spisebordet, så havde du bare været sådan... Så skal jeg spise til middag. Det skulle jeg ikke. Jeg bare landet på tallerkenen. Jeg kan godt forstå, at Katrine hader det her spil. Jeg hader det. Det har ingen føling med det. Det er bare lort. Det har vi andre heller ikke. Altså, jeg har ikke spillet det her i minimum et år. Jeg føler ikke, de der physics der, de passer så godt. Han har ramt toasten. Buja! Nej, jeg skulle have haft mere. Kan du bedst lide toastbrød, vodt eller sprødt, Mathias? Hvad? Hvorfor kan man det ikke? Kan du bedst lide dit toastbrød, vodt eller sprødt? Altså, det er jo lidt et dumt spørgsmål. Det er faktisk lidt et trickspørgsmål. Vodt på den ene side, og sprødt på den anden. Det er sådan min liv. Det er en mand af kulturen. Altså. Jeg troede lige, jeg gav den for lidt. Det er som om, Katrine bare giver den fuld kadaver imod den der. Nej, jeg røg ikke engang over det der fluehop. Nej, det er jo ikke det, jeg mener. Når det er, du skyder... Nej, var det et skud? Jeg skulle bare rykke min mus. Har du allerede slået? Ja. Hvad klikker jo? Altså. Vi kan ikke slå, kan man tage igennem det luftskakte? Hvorfor kan I ikke det? Det er ovne, Anders. Hvorfor du ligger i vejen jo. Jeg ved ikke engang, har vi... Der er et, man kan bare flyve igennem hinanden. Vi landede hernede, Katrine. Det var faktisk ikke særlig godt. Jeg ved ikke, hvor vi skal. Jeg kommer i på to. Nej, jeg gjorde ikke. Jeg er lort. Anders, han er lort. Nej, jeg røg ned igen. Hvor? Vi skal op, Katrine. Det er det. Ja, op ad rampen, der er heromme. Nå. Jeg troede, vi skulle bruge rampen til at flyve et eller andet sted hen. Ja, op. Nej, man skal. Vi er så dårlige, Katrine. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan da heller ikke lide at være dårlig. Var det ikke her, vi lå lige? Nej, var hullet der? Ja, man skulle jo have været over ovnen. Vi skulle bare have taget den lige over. Okay, jeg brugte et skud på at rykke mig en centimeter, og så brugte jeg et andet skud for at prøve at bounce på de der ovne. Og så var hullet der. Ja. Ej. Der? Nej. Altså, fy bare pap, lille ælling. Jeg tror, jeg kommer til at føre noget. Nej, du gør ikke. Nej. Vi står lige. Ej, hvad? Nej. Det er fordi, det her hul har ikke talt endnu. Jeg brugte ikke 3. Jeg har brugt 7. Jeg er den bedste! Jeg er bare den bedste nogensinde! Hvor skal vi hen? Lige over. Kadaver!
Jeg tror, man skal give den fuld smag. Nej, jeg tror faktisk, man skal slå af to gange. Jeg landte i en eller anden... Kan man det der, Katrine? Og skal man bare op ad toasten? Jeg skal for højt. Okay, jeg tror, at det er sådan lidt en mellemting. Lidt en mellemting. Ja! Yeah! Nej, altså nu er det sådan, at ej, den, så røg jeg ud. Den kødhammer får for meget. Kødhammer. Og den fik for lidt. Nej, hallo, hvorfor ligger jeg her? Katrine ligger i en sandwich. Hvorfor ligger jeg her? Hvorfor nej, altså Torske Thomas Torv er... Er det skød igennem? Nej. Hallo, hvad gør jeg? Nej. Prøv at trykke R. Nej. Kan man, har man hele tiden puttet? Kan man ikke trykke R, Mathias? Det ved jeg ikke. Altså, jeg struggler her. Jeg tror ikke, du har set mig. Katrine er fanget bag mig. Du kan bare skyde ud i vandet og så hoppe over. Man kan jeg kan ikke skyde ud. Jeg ligger i et toastbrød. Tryk. Kig her på sejbanden, Mathias. Jeg røg ud. Men jeg er sådan... Jeg er så håbløst langt bagud. Jeg er simpelthen så langt bagud, at jeg kan vende nu. Men det er fedt nok, det er fedt nok, det er fedt nok. Det er jeg kan godt lide, du siger, lige du håbløst bagud. Alle lyder af i hele verden. Hvad sagde du, Anders? Du lige pisser alle lyder af i hele verden. Nej, det er men... bare nøjst, det du. Hvad mener du? Jeg fløj ind i ovnen. Jeg er brandvarm, bror mand. Brandvarm, bror mand. Jeg er også iskold, søster. Jeg ligger sig i ovnen igen. Hvorfor kan man ikke flyve? Ej, jeg røg ind i varmen. Kan man ligge i varmen? Hvorfor man ikke kan flyve? Ja. Okay, jeg skal virkelig til at op mit spil en lille smule i hvert fald som minimum. Ej, ellers er så kant. Er det. Kan det virkelig passe, at der er en kant? Jeg er simpelthen det værste menneske, der findes til det her spil. Jeg ligger ind i ovnen igen. Ja, Anders, det altså, må du ikke. Min lyst til at have computeren tændt og det her spil installeret. Nej! Det er altså ikke lige. Okay, du kan skyde til venstre for varmen. Eller lige direkte ind i varmen. Nej! Anders, hvad delen er det, I foretager jer? Jeg tror, jeg fik den der i på i hvert fald to slag. Færre end dig, Anders. Jeg tror bare, jeg skyder ind i ovnen og ligger og hygger. Nej, du røg. Nej, altså, hallo. Nej, strokes. Kan I ikke bare... Jeg er på så mange strokes alligevel. Anders brugte 9. Jeg er på 9. Det ved jeg godt, men hvis du bare lige... Spændt hjelmen en lille... Men det her spil giver jo ikke nogen mening. Jo, det giver rigtig god jo, mening. Jo, det giver nej. Al mulig mening i verden. Nå, okay, Moi. Så det skud, hvor jeg bare var ligeglad. Det er bare det, Katrine. Du skal være ligeglad med alle dine slag. Hvis du ikke frygter, at det går galt, så går det ikke galt. Giver det mening? 8 over par. Anders, jeg har hentet 3 på dig, mand. Jeg er stadig på toppen. Ja, men det er kun lige for nu. Og kan man flyve? Kan man flyve over dem her? Nej. Jeg tænker, at når det er, der er varme luft, så bliver man sendt afsted. Men jeg havde ikke fart på. Nej. Husk at sætte din ovn på varme luft. Det kan jeg faktisk ikke, fordi den funktion eksisterer ikke der, hvor jeg bor. Jo. Det tror jeg, den gør. Hvordan laver man ellers gode fryspizza? Man køber en fra pizzeriet. Jamen, det er jo ikke fryspizza. Så skal du lægge den i fryseren først i 24 timer, og så kan du lave den. De plejer faktisk at skrive, sådan, hvis ikke man har en varm luftovn, hvad man så gør. Hvordan har man ikke en varmluftovn? Har du nogen... Okay, Anders, nu spørger jeg om et rigtig, rigtig dumt spørgsmål måske. Men har du prøvet at tage en fryspizza, altså fritere den? Nej, men jeg skal sgu da prøve. skal jeg... Jeg synes, skal det skal dokumenteres. Hvad skal du? Panere den? Ja. Det er nok bedst. Ej, det minder mig om sådan en gut, der putter alle sådan madvarer og sådan noget i voks. I voks? Ja. Jeg tror du skulle til at sige i voks. Jeg tror du skulle til at sige i voks. Nej, men bare det der med at døbe noget, og så får du sådan en klam krisp. Uff. Hvad? Hvor skal vi hen her? Åh, vi skal herhen. Okay, jeg fandt det. Hvorfor er der så ujævn jord? Og jeg kan trille op igen, Mathias. Kan man det? Bang, jeg kommer lige. Hvad røg du ikke på 3? 4. 4? Er du dårlig, eller hvad? Er du dårlig, Anders? Anders? Skal klods? Nej. Katrine, hvad laver du? Opgivende. Kan du ikke lade være med det? Jamen, hvorfor ligner den der hammer en p? Det er en kust, Anders. Nå. Hvad er det her for nogle typer dyr, der flyver ud? Er det en dinosaur, eller hvad er det, det skal forestille? Jeg tror, det er en flodhest. En flodhest.
Eller et næsehorn. Ah, hvorfor er der politiet ligesom efter mig? Er politiet efter dig? Jeg tror ikke, jeg har lyd på til at kunne høre politiet. What? Jeg har heller ikke lyd på. Jeg kan høre noget stille og rolig musik, men politi? Nej. Jeg ved heller ikke, hvad. Det er Katrine, der spiller ghetto-versionen. Gud. Kom nu, flyv! Ja. Hvordan gjorde du det der? Jeg fløj. Du gjorde sådan her. Oh, Anders, det var godt. Ej, nej, Thomas! Jeg ved ikke, hvem Thomas er. Men jeg kan ikke lide det. Hender du ikke Thomas? Ham det blå tog? Det er det bedste tog. Nej, jeg må indrømme, jeg har faktisk aldrig set Thomas' tog, så jeg vidste ikke, han var blå. Har du så set Thomas' toaster? Nej, det har jeg faktisk heller ikke, men han er blød på den ene side og sprød på den anden side, kan jeg gætte mig til. Nej, våd på den ene og sprød. Hvad sagde jeg? Blød, tror jeg. Ja, men det er jo, han er jo blød af en grund. Jeg synes, politibetjenten er lidt i vejen. Jeg tror, det var ham, der var efter mig før. Ej, jeg glemte, man kunne hoppe. Nej, man kan hoppe i vand, nemlig. Og det var det, jeg... Skulle man bare over vandet? Ja, du skal i hul. Man kan ikke hoppe i vandet. Det kan man da. Du skal klikke på musen. Klik. Mathias. Klik. Er du i hul? Nå. Ja, jeg tog. Altså, i alle andre spil, så gør man det på spacebar. Det kan godt være... Jeg ved ikke, hvad jeg trykker på. Jeg trykker bare... Nej, det var på musen, men det giver da heller ikke... Det her spil giver ikke nogen mening. Det var lige før, du havde regnet vinklen ud. Hvad siger du til mig? Jeg sagde bare til Katrine, så må hun lave en keybind til mellemrum, til når hun skal tryhard det spil. Ja, hun kunne i hvert fald godt trænge lidt til det. Hun er 20 efter dig, jeg er 7 efter. Altså, jeg er dårlig. Hvad skal jeg finde der vildvind derinde? Ja. Yeah. Lad os finde ud af det sammen. Kom med, børn lille. Kom med på eventyr. Dora. Det er jo som at være i skole igen. Det er bare en storm af vind. Og hvide. Hvorfor galt den ikke? Hvor røg du hen, Anders? Du var der, og så forsvandt du bare væk. Den galt ikke. Den galt ikke. Den gav ikke. Boogie. Hvad røg du i på, Anders? Jeg røg i på 5. Ha. Du kan ikke nå det. Kan jeg ikke nå det? Nej, for nu I bliver... Nu gav jeg mig god, du. Nu gav jeg mig god. Nu gav. Nu gav! Ikke nu kan. Ah, men jeg er da... Hvad? Jeg er behullet. Hvad? Nej. Jo. Jeg så ikke, man kunne gøre sådan. Nu er I hullet. Nej, Anders. Du to var godt nok også heldig, så. Nej, jeg var god. Du skal bare skyde en skrot henad. For det første, når du ligger der. Det så jeg. Jeg gjorde præcis det samme, men du var bare heldig. Nej, Katrine, jeg er bare god. Oh my jump, rum, bum. Hvad betyder det? Jeg var meget tjekket. Jamen, altså, jeg er lidt utilfreds, faktisk. Jeg er det, man kalder mildt utilfreds med arbejdsforholdene i den her virksomhed. Er det mildt utilfreds? Mildt utilfreds, ja. Stakkels mildt. Jamen, det er faktisk... Hvor sidder fordi, milten i det henne på kroppen? Det er omkring leveren. Ah. Det siger jeg uden at vide det. Så hvis jeg der er nogen det, herude, der sidder og kigger med... Finder jo bare ud af, at milten sidder inde under øjenbrynet eller andet. Det hedder et kranium. Nå. Det er sådan nogle, man har her, hvor jeg er fra, og ikke på... Hedder det ikke? Nå. Om det hedder et kranie? Nej, for meget fart. Anders, du er en lille fartbølle, din lille bandit. Bandit? Men I ramte ind i hinanden, gjorde I ikke? Der er ikke noget kollision på. Men franskmænd kolibri. Hvilken fugl kan godt lide ost? Mathias. En kolibri. Undskyld. Det var ikke sjovt. Det her map har vi spillet før. Ja. Jamen, det er også lidt gået op for mig. Efter... det gik op for mig efter første. Jeg er sådan, nej, det kan ikke passe. Det kan endda passe. Nej, det kan endda passe. Jeg får 9 nu på 2. Jeg røg ned. Vent, hvor røg jeg ned? Nej, jeg gjorde ej. Jeg er dårlig, Mathias. Jeg er dårlig. Dårlig. Hvorfor virker det ikke? Oh my god, man. Jeg røg herhen på 2. Hvor er jeg god. Ej, nej. For meget ost. For meget snak om ost. Jeg hader bare, når man bestiller en deep pan pizza, og så er der for meget ost. Der er ikke noget, der hedder for meget ost på en pizza. Kan man komme tilbage nej, til generelt der, hvor man sidst blev? Nej, generelt er en deep pan pizza også bare ekstra ost. Klask. Ekstra ost? Ja. Jeg kan godt lide ost.
Ost er faktisk det, der får mig op om morgenen. Jeg kan kun lide ost, når det er smeltet. Jamen, du er også en underlig en. Kan du så lægge sådan en ostehaps? Nej. Hvad? Det er jo i forvejen blød ost, som om det var smeltet. Og folk, de er altid sådan, hvis du ikke kan lide ost, skal du bare spise fløde havare til. Jeg er sådan, nej, det skal jeg godt nok ikke. Det vil jeg så sige, det er heller ikke det samme. Men det smager Trine... ikke. Katrine, hvad er du? Ja, men jeg er så sur. Jamen, altså... Siger hun imens... Nu synes jeg bare, det er sjovt at høre. Jeg er kæmpe bare så sur. Jeg lå lige ved målet, jo. Ja. Du skal bare hoppe, hoppe. Ja, det, jeg gider ikke høre på, hvad du siger, bare fordi du er heldig. Hvis den ikke har hoppet til sidst. Katrine, jeg var ikke en døjt heldig. Jeg fik det i på næsten. Hvad sker der, hvis man skyder ind i den der nedløbsrør? Det kan man ikke. Vandet løber slet ikke den vej, selvom det... Det løber slet... Nå, skuffen. Vandet kan faktisk... Yeah! Sådan! Jeg har ligget meget tæt op på. Jamen, det er jo så din fejl. Tiden gik! Jamen, jeg synes ikke, det her spil, det kan lige så meget som det andet godt. Det kan meget mere! Prøv at se, nej, hvor godt det... Nej! Det er lort, jeg vil ikke! Det kan ikke noget! Du kan ikke noget. Så vi er enige i det godt. Nej. Guff. Ja, vi er enige, jeg spillede godt, Katrine. prøv lige at overveje den flækkeru, jeg lige fik lavet, mand. Flækkeru, flækkeru. Ej, hvor var det dårligt, mand. Lortespil. Dang, dang, dang. Pis. Pis, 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 pis. Pis mig i munden og kald mig biver. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ro på, Anders. Men altså, hver mand, hver sin lyst. Men nu når du spørger så pænt, Sønneke, så... Hvad gør jeg, hvis jeg gider at slå alligevel? Hvad? Du må bare skyde. Det. Du er rig! Katrine, du er simpelthen bare så god. Hun er sur. Jeg kan nu hente dig, Anders. Hul. Ananas okay, på pizza. Jeg kan nu hente dig. Ananas på pizza. Hvad fanden skete der? Hvor du lader det sidste sammen. Ja. Nice. Kan man bruge det der sten? Nej. Ej, så slår den et skud igen, bare fordi jeg lige trykkede på min mus. Nej! Nej. Mathias, du henter mig. Du vinder. Du vinder. Jeg er lort. Nej, det gør jeg ikke, fordi jeg er endnu værre! Altså, det her spil giver jo ikke nogen mening. Jeg er det, man kalder en pizza uden ost. Så en rigtig lortepizza. Ja, rigtig, altså et tør pizza. Nej, bare en lortepizza. En tør pizza kan stadig godt være en god pizza. Jeg faldt lige ned i hullet. Det er jeg ked af. Kan du kondolere? Om jeg kan kondolere? Jeg ramte en bjælke og faldt ned i et andet hul. Sådan. Nej. Jo, nej. Spændende. Nej, jeg var ikke så spændende alligevel. Jeg er videre. Jeg er i hul lige om lidt, Mathias. Kan jeg ikke finde noget vand at hoppe på? Men Anders, hvor mange slag har du brugt? Det er det væsentlige. 10. Oh. Ja, så vinder jeg ikke. Brugt. Jeg har brugt. Nej, jeg falder ned ad bakken. What? Igen. Nej. Stop mig. Jeg skal nok prøve. Hvad så, Katrine? Men det giver jo ikke nogen mening. Der er meget i tilværelsen. Hvad så? Hvad er der galt? Jeg har ikke flere stroke. Det giver ikke nogen mening. Jeg nej, men når man bouncer på en sten, så flyver man op i loftet, og så lige pludselig rører man bare ud, og så lige pludselig... Jeg er færdig som gårdsanger. Vandt jeg? Ja, fordi jeg bruger mit 12. slag nu og rører ned, så jeg får også 14. Og så skal I lige høre her, alle jer, der ser med, det er bare fordi, at jeg er bedre. Men husk lige at abonnere til Mathias og like den her video, hvis I gerne vil se mere. Det er mig, der er Mathias. Så like Mathias og subscribe. Mathias er Mathias, og hvis I ikke ved, Mathias er, så er det Mathias. Ja, lige præcis. Vi ses. Tak fordi I har kigget med. Det har været super hyggeligt. Det har været rigtig hyggeligt. Vi elsker alle sammen det her spil, så hvis I vil se mere, så er det altså bare med at skrive en kommentar med, at I gerne vil se mere af det her, fordi der er masser af baner, som vi måske har spillet før, men som er så lang tid siden, at jeg har glemt. Ja. Så det er bare super.